vi må jo sige, at Cavalier har fået nye klæder på. Vi har fået nyt udvendigt design, vi har fået nyt indvendigt design, vi har skiftet hamp, eller som man kan kalde det sådan. Altså, vi har fået noget europæisk look, selvom vi er en europæisk campingvogn, men kører, som du selvfølgelig måske Frankrig er lidt langt væk, når vi snakker på den område her, ikke når vi skal ned og se på deres spændende vinmarker, så er det lidt anderledes. Men de har fået en fantastisk udvikling, og det er hele vejen igennem. Altså, tager vi helt fra den billige Antares, vi har fået lyst nødtræ i, og fået mulighed for at opgradere den med luksushønder i, og udvendige polyester-sideplader. Går over Allegren, som er en totalt stor nyhed i år, med helt nyt design, kosseri, indvendigt med nye låger, også i nødefarve med bue låger, masser af integreret belysning, LED-lamper og hvad ellers der er. Og så vil jeg sige, sidste år, hvor vi kom med vores nye XL store køleskab, kompressorkøleskab i 150 liters fryse skuffe, 12 volt, 220 volt, kun 48 watt strøm, så den kan køre uden problemer på alt. Altså 100 ampere batteri, så kan vi køre en 12-13 timer, uden vi tapper. Det er jo den største nyhed, og det er jo så i år, at den er så lagt endnu flere af vognmodellerne. Så det er jo helt fantastisk, og det får vi mere og mere respons på, altså folk kan godt se. Og nu kan man jo ikke komme og sige, at der er noget ved Cavalier, som ikke er ved andre på den måde. Vi kan kun sige, at Cavalier er ved en stærk på køleskab, på design. Og stadigvæk så har vi jo nogle fantastisk unikke små vogne. Og så må vi jo slet ikke få gennem Venezia-modellerne, som er blevet rigtig, rigtig, rigtig smart og flot. Og der får vi jo stor respons på, at nu kan de sammenlignes med hvad som helst på markedet. Og det er jo igen indvendige farver, udvendige farver og masser af spændende indretninger. Eller gode spændende indretninger. Så det, hvis vi er meget tilfredse på det område, så vi venter kun at se positivt. Vi har jo nogle fantastiske små køjevogne, det må vi sige. Der har vi pænt publikum, der passer af for de små biler, vi har nogle dage. Og så er det jo så den modne familie eller par, som man kan sige, vi har nogle vogne. Vi har en del vogne med det med dobbeltseng, det står midt i, men går omkring sengen. Det er mange, der synes, det er rigtig dejligt, at man kan komme ud på begge sider. Og sådan står, altså, du får rigtig soveværelse med på turen. Og det er jo det modne par. Altså, som ikke er børn, der flot hjemmefra, eller ingen børn er mere. Det er nok den to grupper, og jamen, så er det så alle mulige midt imellem også. Så er det også utroligt populært til udlejningsvogne, både til køre og stå på pladsen, fordi der er en rigtig god kvalitet i den.